M. Står det for mor og far? Det er min. Okay. Ja. Jeg tror, der står der ikke Silas. Hvem er det? Hvem er Silas? Værsgo, Silas. Og glædelig jul. Hvad tror du, det er? Siger du ikke tak lige måde? Nå, nu skal vi se, om der er flere. Der var en pakke mere her. Det er godt. Nøj, Det er der. Lukas. Så blev Glædelig jul, Lukas. så blev det ind til Gustav. Ja. Og nu, Gustav, nu vil jeg se. Har du været rigtig syg, dreng? Ja. Det var godt. Så skal jeg garantere for, at der er en pakke hernede. Det er Og der godt. står Gustav. Ja. Glædelig jul. Så er sækken tom. Ej, er der ikke noget til os? Så er der ikke noget. Så blev der heller ikke noget til mig i Så år. er der hverken til bedstefar, til Joshua eller mor. Kan I nu have en rigtig god aften sammen?